Ja, hvad er DM i Skills? Det er et Danmarksmesterskab for erhvervsuddannelser, hvor unge, der er i gang med en erhvervsuddannelse, konkurrerer om at blive Danmarks bedste inden for deres eget fag. Altså, vi finder Danmarks bedste tømrer, Danmarks bedste murer, Danmarks bedste sosu-assistent osv. Ja, hvorfor gør vi så det? Det er der sådan set 3 gode grunde til. Den ene er, at vi synes, at de der meget dedikerede og dygtige elever, de skal også have en mulighed for at kunne udvikle deres talent mest muligt, så vi simpelthen plejer talentet. Giver dem en mulighed for at yde det aller ypperste, de kan. Det er også, og den anden ting, det er en eksponering af erhvervsuddannelserne, sådan at vi får vist erhvervsuddannelserne frem på den mest positive måde med de dygtigste elever, der overhovedet findes, og så får vi hele bredden. Altså vi kan jo her på DM i Skills se alt fra tækkemænd til ernæringsassistenter, klejnsmede. Vi har hele viften, som man kan se. Og der er jo rigtig mange uddannelser, som vi ikke ser sådan i det almindelige daglige liv, fordi det foregår inde på fabrikker og virksomheder, hvor vi ikke ser dem. Så det er en mulighed for at se fagene. Og den sidste ting, det er, at vi jo så også er medlem af WorldSkills, og derfor er der også en international dimension, at der simpelthen bliver nogle muligheder for noget samarbejde med ligestillede i andre lande. Ja, hvordan kommer man så med til DM i Skills? Det gør man på den måde, at erhvervsskolerne holder nogle lokale konkurrencer, hvor de jo så i de enkelte fag finder skolens bedste tømrer, skolens bedste sosu-assistent. Og derefter så arrangerer man nogle regionale konkurrencer, hvor man jo så i Region Syddanmark for eksempel finder regionens bedste tømrer, regionens bedste murer, og så er det dem, der kan komme med til DM, Danmarksmesterskabet. Ja, hvordan er niveauet? Altså, jeg er jo ikke fagperson på det her område, men som jeg ser det, så synes jeg, det ligner rigtig godt håndværk. Og det er jo også det, jeg kan høre fra folk fra de faglige udvalg, at det er virkelig dygtige unge mennesker, der har et meget højt niveau. Jeg er dybt imponeret. Jeg er dybt imponeret over, at man kan være så koncentreret, og man kan være så fokuseret, og jeg er dybt imponeret over, hvad de præsterer. Det er simpelthen så flot håndværk. Jamen, jeg valgte at blive industritekniker, primært på grund af, at jeg startede med at gå på HTX, hvor jeg blev træt af det boglige. Og så gik jeg så op til min studievejleder og spurgte, hvad andre alternativer jeg havde. Hvor hun så kom med nogle forslag, hvor i industritekniker det så også var en af mulighederne. Jeg tog så derefter ud på teknisk skole ude i København og talte lidt med nogle af dem, der var i gang med uddannelsen derude. Og det tændte mig lige med det samme. Altså, og alt med det håndværksmæssige og sådan noget. Det var lige mig. Så jeg lagde en ansøgning, og så startede jeg et par måneder efter på uddannelsen. Jamen, altså at være med til DM i Skills, det er jo noget af det største, og noget det er så fedt. Og at få lov til at være herude, og få lov til at vise sit fag frem også, først og fremmest, og så også få lov til at konkurrere mod andre skoler og andre regioner i Danmark. Det er nok noget af det største, jeg nogensinde har oplevet indtil videre. Så går vi ud fra, at jeg vinder, så kan jeg komme til VM i Tyskland senere. Altså jeg sidder meget og træner, altså jeg er meget ivrig efter at lære, både på virksomheden og på skolen, også derhjemme. Altså lige snart jeg kan lære noget nyt, så vil jeg gerne vide alt om det. Og det er så nok også det, der har bragt mig hertil. Det er, at jeg har altid haft den der entusiasme inden for mit fag. Altså der er nok ikke noget, jeg ikke skal holde med fag. Jeg tror, alle, der er med her, regner med at vinde. Der er ikke nogen, der kommer og jeg vil bare gerne komme på en anden plads. Det er der ikke nogen, der kommer og siger. Og selvfølgelig, altså alle er entusiastiske herude, og der ligger også et vist niveau for alle deltagere. Og det er også derfor, at der er ikke nogen, der vinder bare ved at hvile på laurbærrene. Altså man bliver nødt til at give sig fuldt ud. Om så du ikke når det, eller
lever op til de forventninger, du selv har haft, så kan du ikke gøre det op. Jamen, at vinde for mig, det vil være, at det vil nok betyde det meste. Altså, min faglige stolthed, den ligger jo og hviler på en meget tynd tråd. Så nu må jeg jo se, hvor tyk den tråd er, og så selvfølgelig så holder den, når jeg vinder. Det vil være stort for mig. Alle kommer jo og siger, at det er fandme flot, og du skal være stolt af bare at være med. Men jeg er ikke kun med for at være med. Altså, jeg er jo med for at vinde, selvfølgelig. Men altså, det er både mine forældre og søskende og alle, der er meget stolte på og glade på mine vegne og stolte på mine vegne. Jamen ved mit fag, vi laver alle ting. Alt hvad du har af prototyper til lad os sige, luftfart eller til medicinalindustrien, til DSB. Det er jo noget, der starter med, at det er jo en industritekniker, der har stået og fået et klump jern, og så har han lavet delen ud af det, for at de kan se, om det fungerer. Du er med til alt udvikling af nye produkter og nye ting. Der er ikke noget, hvor du kun være også. Det er nok noget af det bedste, at få lov til at være med og arbejde sammen med ingeniører og kunne skabe idéer og få dem ud i verden. Jeg valgte at blive social- og sundhedsassistent, fordi jeg gerne vil være med til at gøre en forskel for mine medmennesker. Være en del af deres hverdag og være med i deres både glade stunder, og også de mindre gode stunder. Og bare være der for dem. Det at være med i DM, i Skills, for os social- og sundhedsassistenter, det synes jeg er rigtig godt. Det er en god måde for os at vise omverdenen på, hvad det er, vi egentlig går rundt og laver, hvad vores uddannelse går ud på. Fordi vi kan have mange kasketter på i løbet af en dag, og det handler ikke kun om at tørre røv eller noget af den stil. Det handler om at være med i de gode stunder. Så det synes jeg er rigtig fedt, at vi kan være med til det. Jeg regner ikke med at vinde. Selvom jeg har deltaget en gang før, så kan jeg mærke, at konkurrenterne i år, det var de også sidste år, men de er virkelig kompetente, og der kan ske rigtig meget, fordi vi netop har 5 opgaver, vi skal løse over de her 3 dage, så alt kan nå at ske, så jeg regner bestemt ikke med at vinde. Det vil betyde rigtig meget for mig at vinde, fordi det er med til, at vi bliver til en slags rollemodeller for andre social- og sundhedsassistenter, og dem, der er i gang med uddannelsen, det er ansigtet udadtil. Og det vil ellers også være et ryk op i selvværdet, og det vil være kanon fedt at vinde, netop fordi vi måske også har mulighed for at gå videre til EM, og det er jo kanon spændende. Og jeg synes, det er en rigtig dejlig udfordring, og man kan udvikle sig rigtig meget. Opbakningen hjemmefra, den har været rigtig god, den kunne ikke have været bedre. Alle på vores skole og på andre skoler i nærheden har været meget opbakkende via PR og hænge billeder op og komme og hæppe og sådan nogle ting. Og privat, der har det også været rigtig godt. Det, der netop er fedt ved mit fag, og hvorfor man skal være social- og sundhedsassistent, det er, hvis man gerne vil være med til at gøre en forskel for andre mennesker. Og netop være med i deres hverdag og være med i de måske mindre gode stunder, hvor man måske kan gå hjem, når man får fri og tænke, ej, nu gjorde jeg det virkelig. Var med til at gøre et eller andet godt for sine medmennesker. Det tror jeg, det er det hele egentlig handler om. Det er at være der for et andet menneske, som måske ikke har nogen pårørende. Det er meget de bløde værdier i det, og det menneskelige i at være der for nogle andre i de svære stunder. Men også være med i de rigtig gode stunder.